Jules Jensen. Og vi fik sendt her U16 afsted på denne 200 meter finale. Godt fra start har vi fået banerne. 1 Rasmus Knudsen, bane nummer 3 Johan til pas. Bane nummer 6 Harald Iversen. Det er bane nummer 6 Harald Iversen, der ligger i front lige nu. Foran Hugo Olofsson, Sineham. Og her i mål som vinder bane nummer 6 Harald Iversen foran Hugo Olofsson, og så går tredjepladsen til bane nummer